Hvad laver tatovøren så, når der ikke er nogen bookning? Personligt væltede jeg fra sengen direkte over i sofaen og begyndte at lave designs. Ikke fordi jeg egentlig er tvunget til det, for jeg har faktisk masser af projekter til at lægge for folk, som enten har henvendt sig inde på Instagram, eller som har haft en konsultation inde i shoppen. Og det er specielt en fordel med cover-ups for eksempel. Men bare fordi nogle gange så er det rart også at lave noget, der er ens egen stilart. Så jeg hopper ind på Procreate og starter helt forfra med et nyt projekt. Og på nuværende tidspunkt har jeg egentlig ikke nogen idé om, hvad det er, jeg egentlig gerne vil lave. Men jeg prøver mig lidt frem og prøver nogle forskellige ting af, og så tjekker jeg løbende med billeder af kroppe, hvordan det vil flow på kroppet. Og sådan så der ikke lige pludselig er et eller andet, der er helt skævt eller stikker helt af. Men mindre selvfølgelig, det er meningen. Og så spiser jeg noget frokost, hvor jeg ser Breaking Bad, samtidig med at jeg lige tager et spil Mistborn. Det kan man godt spille alene, og det er mega fedt, jeg skulle til at prøve det. Og så laver jeg mit design helt færdigt. Og smutter i bad, bare fordi det skal man jo. Og så starter jeg forfra på et nyt projekt. Jeg kan egentlig godt lide at præsentere flere wanna-do designs på samme tid. Bare fordi, at så får man sådan lidt bedre en følelse af, hvad stilarten er, og om man er en tatovør, som folk gerne vil booke. Så når jeg er færdig med det, så begynder jeg at tænke i præsentation, hvordan det skal stilles op, sådan så folk får en idé om, hvor henne på kroppen det kunne sidde, og så smækker jeg det på Instagram. Så voila! Der var den første, hopla, der var nummer 2, og hopla, der var en tredje, og så skal de for øvrigt også lige laves i virkeligheden.